velkommen til TV2 Natur. Ja, dagens program består jo af, som I kan se her, om jeg er i Folkets Park, og det er jo blevet rigtig smukt efter, at flere års arbejde har indtrådt. Og dagens program er, at vi skal over og se på den nye bro, der er blevet lavet, og så skal vi ned til søerne og kigge på nogle fugle og det smukke landskab, der generelt er her på Nørrebro. Så lad os gå over og kigge på broen til starten. Som I kan se, er der en smuk udsigt heroppe på broen, så det synes jeg, I skal nyde synet af i dag. Samtidig ser man også et billede af Stengade, som måske ikke er det mest spændende billede. Ja, men de arbejder jo på det, som politikerne siger. Vi har alligevel et meget, meget fredeligt landskab her på Nørrebro, så man skulle tro, det er blevet meget bedre. Ja, og nu vil vi gå stille og roligt over mod søerne. Og Nørrebro er jo ved at blive gammel, og det kan man sagtens se på bygningerne her omkring, at de er ved at blive rigtig, rigtig slidt, selvom mange af dem er blevet renoveret. Og som I kan se, er der rigtig, rigtig meget larm lige nu, og fuglene er protest. Det kan være, fordi de mangler mad. Men sådan er det jo i december måned her i 2008. Og som I kan se derovre, så er der nogle juletræer, som repræsenterer jul. Som I kan se her, er en af Københavns sidste telefonbokser bag ved mig. Og det er jo et fantastisk syn. Ja, og nu tror jeg også, at vi vil gå videre og se lidt nærmere på søerne. Bag ved mig er der et meget tomt sted, men om sommeren er jeg kører det som restaurant. Lad os gå videre til det næste punkt her ved søerne. Ja, og vi står så her ved pavillonen, hvilket er et underligt smukt sted. Lad os se på disse andre kvaliteter, den har. Det er simpelthen bare for smukt, det her. Ren luft og fantastisk udsigt. Ja, og det her er så pavillonens hovedgang. Og den er jo også fantastisk udviklet, rigtig smukt. Ja, og det var så naturreportagen fra Nørrebro for denne gang. Vi ses vel nok igen. Farvel. Hej.